Modulafslutning, klasseledelse og relationskompetencer af Sara, Natalie og Sabine. I denne opgave har vi en indledning, en problemformulering. Efterfølgende har vi en case, der er udgangspunktet for vores opgave. Vi har noget teori om inklusion, Rasmus Allenkjærs syn på inklusion, klasseledelse og John Dewey's syn på inklusion. Vi vil analysere og diskutere. Derefter vil vi konkludere, og til sidst en perspektivering. Ifølge den nye skolereform skal elever med specielle behov inkluderes i den almindelige folkeskole. Men hvordan sikrer vi os, at vi så kan opretholde en god klasseledelse, når der ofte sidder de her inklusionsbørn, der kræver mere tid, flere ressourcer end resten af klassen? Og kan vi tilrettelægge en differentieret nok undervisning, der tilgodeser alle de forskellige elever, der må befinde sig i en klasse? Vores problemformulering lyder: hvordan kan vi som lærere imødekomme kravet om inklusion og stadig sikre en god klasseledelse samt en differentieret undervisning? En studerende skal i praktik i 2B. Her går 24 elever. Det faglige niveau i klassen er meget forskelligt, så den studerende har på forhånd fået at vide, at man skal sørge for at lave en meget differentierende undervisning. I klassen der befinder sig 2 drenge. Vi kalder dem dreng A og B. Dreng A, han har ingen diagnoser, men han har en meget besynderlig adfærd. Når han er sammen med sine klassekammerater, hygger han sig som regel, men føler han sig det mindste uretfærdigt behandlet, jamen så er han meget udreagerende, og han kan finde på at slå, sparke, spytte og sige meget, meget grimme ting til sine klassekammerater. Klassekammeraten bliver som regel ked af det, men det samme gør dreng A også. Han bliver rigtig, rigtig ked af det. Nogle gange begynder han at græde, og efterfølgende, når man spørger ham, jamen, hvorfor har du gjort det, du nu har gjort, så kan han ikke svare på det. Som regel siger han, men jeg kan ikke styre det. I undervisningen, der er dreng A meget forstyrrende. Han kræver rigtig meget opmærksomhed fra underviseren. Som regel er det ikke en negativ opmærksomhed, han søger, men det kan være, at han gerne vil se på skødet, eller læreren skal se, hvad det er, han har lavet. Og han bliver meget skuffet og ked af det, hvis læreren siger, at det skal ikke ske nu, eller jeg har ikke tid til at kigge på dig lige nu. Dreng B, han er lige blevet diagnosticeret med ADHD, og er lige begyndt på medicin. Han er fuldstændig modsat dreng A. Han er ikke udadreagerende, meget indadvendt, og han har en attitude, hvor han ligner en, der altid er meget vred, og han ser meget ked af det ud. Han har ikke særlig mange venner i klassen, han er generelt ikke særlig velset i klassen, og hvis han endelig snakker med nogen, så er det som regel pigerne. For læreren ham til at lave noget, så er det en stor succes, for som regel er han bare passiv i undervisningen. Han forstyrrer ikke med en kraftig stemme eller noget andet, men han har simpelthen bare den her passive adfærd. Det er altså meningen på sigt, at de her 2 drenge de skal tilbringe mere og mere tid i klassen, og det er meningen, de skal inkluderes og være en del af fællesskabet derinde. Og det er meningen, at de ikke skal have deres støttepædagog. Gennem de sidste 10 år, der er sket et paradigmeskift. Den danske folkeskole er simpelthen gået fra at være individorienteret til lige pludselig at være kontekstorienteret. Ved den individorienterede tankegang, der ser man altså problemet som bosiddende i barnet, hvis et barn altså har de her vanskeligheder i skolen. Eksklusion kan tit være konsekvensen her, når barnet har problemer. Enten så skal barnet væk, eller også så skal det tilpasse sig. Men nu er vi altså blevet mere kontekstorienteret. Det vil sige, at barnet i langt højere grad faktisk er kommet i centrum. Og der skal være plads til alle. Vi skal forsøge at inkludere dem i en almindelig folkeskole. Og vi søger ligesom problemer omkringliggende barnet, frem for at se barnet som et problem. Vi kigger altså på omverdenen. Rasmus Allenkjær, hans definition af inklusion lyder: inklusion er en dynamisk og vedvarende proces, der har til formål at udvikle muligheder for et hvert menneskes tilværelse i og udbytte af samfundets almene arenaer. Arenaer menes altså, at vi som menneske har forskellige arenaer. Vi har blandt andet skole, vi har hjemmet, vi har klubben, hvad end vi nu må deltage i af forskellige arenaer. I denne proces har man fokus på kvaliteten
er det enkelte individs fysiske betingelser, sociale samspil og opgaveløsning inden for rammerne af valg af kontekst. Der tages i den forbindelse særlig hensyn til dem, der er i farezonen for marginalisering og eksklusion. Det er altså de her inklusionsbørn, vi snakker om her. Rasmus Anker, han snakker om 4 forskellige former for inklusion. Der er den kvantitative, hvor man gør det her op i procenter. Det er fra regeringens side af, at de ligesom har sagt, at der er et vist antal elever, og de skal være indskrevet i den danske folkeskole. Og de skal altså inkluderes. Den kvalitative inklusion derimod, den går ud på, at eleven skal inkluderes i en kvalitativ oplevelse, og behøver nødvendigvis ikke at skulle ind i det almene. Altså man kigger mere på, hvordan har det her barn det egentlig? Er det nødvendigt? Skal eleven inkluderes fuldt ud, eller er det okay, at eleven deltager i det, eleven nu kan mestre? Ved fuld inklusion, der er man overbevist om, at alle elever de har bedst af at være i det store fællesskab. Hvor derimod ansvarlig inklusion ser på det enkelte elev, og selvfølgelig stræber efter, at eleven skal kunne indgå i det store fællesskab, altså inde i klassen. Men nogle gange kan eleven også have bedst af bare at være lidt på sidelinjen. Allen er selvfølgelig stor tilhænger af den kvalitative og ansvarlige inklusion. Før mente man om klasseledelse, at det kun handlede om at regulere adfærden. Og her ser man altså udelukkende på barnets adfærd. Men efterhånden er det blevet en kombination af selvfølgelig adfærdsledelse, men også læringsledelse, hvor man også ser på, hvordan lærer eleven bedst, hvad er det for en rolle læreren har, hvad er det for en ledelsesstil, der bliver kørt, osv. osv. For at man har en god klasseledelse, så er der nogle forskellige punkter eller overordnede faktorer, man ligesom kan følge. Blandt andet det her med, at man ikke griber ind over for enhver lille forstyrrelse i klassen. Vælg din kampe med omhu. En god klasseleder er også tydelig og præcis. Afslutter timen på en ordentlig måde. Starter sin undervisning på en ordentlig måde. Varierer sin undervisning, herinde kommer differentiering også. Og også at man har prøver at skabe et godt miljø med nogle indarbejdede rutiner. Og specielt når man laver de her skift i undervisningen. John Dewey han forstod kommunikation og fællesskab som demokratiets bærende element. Mennesker lever i et fællesskab i kraft af de ting, de har til fælles, og kommunikationen er på den måde, hvorpå de får ting til fælles. Han mener altså, at man skal lave et miljø, hvor man kan rumme alle de her forskelligheder. Den eneste, hvorpå voksne bevidst kan styre den uddannelse, de unge får, det er ved at kontrollere det miljø, de nu befinder sig i. Det handler derfor om, at man tænker, at et godt fællesskab er med andre ord også et inkluderende fællesskab. Han mener også, at det lige så godt kan være læreren, der ikke har tilrettelagt sin undervisning godt nok, som at det er eleven, der ikke kan finde ud af det. En lærer og eleven er gensidigt forbundet. Alt hvad læreren gør og siger, bliver responderet på en måde, og al respons retter barnets holdninger ind på en måde. Det vil sige, at der bliver altså set på mange ting. Det er både undervisningsform, det er klasseledelse, det er miljøet, hvad det nu end kunne være. I vores case, der er det ifølge Allenkær den kvantitative og fulde inklusion, der bliver fuldført. Ledelsen har altså på forhånd været overbevist om, det er godt for de her 2 elever at være inkluderet i det store fællesskab. Så kan det godt være, at lærere og pædagoger ikke er helt enige. Men hvis man skal følge sig en forståelse, hvad god inklusion nu er, så er det nødvendigt at have som mål, at måske alle elever skal inkluderes på et tidspunkt, men måske ikke nødvendigvis i den almindelige undervisning. Han synes det er forkert, at man på forhånd har konkluderet, at eleverne de skal bare inkluderes. Frem for at kigge på, hvad er det mest optimale for eleven, frem for hvad er det mest optimale for ledelsen, ressourcerne, hvad man nu end har på skolen. Men det kan også være noget helt andet, man skal kigge på. Det kan være, at man skal ændre sin undervisning som lærer. Altså, at man skal forsøge at ændre konteksten. Konteksten kan blandt andet være undervisningen. Hvis vi antager, at det er undervisning, der skal ændres, så kan det blandt andet gøres af brugen af cooperative learning. Kort om cooperative learning kan man sige, at det er nogle forskellige strukturer,
og de bruger elevernes forskellige forudsætninger. CL er ikke noget, man kan anvende hele tiden, men det er noget, man kan bruge enten i perioder eller som en lille del af undervisningen. Hvis klassen ikke er vant til CL, blandt andet, og det får vi ikke at vide i casen, men så kan det være, at vi bare skal nøjes med nogle få øvelser. Elev A vil måske have svært ved, at læreren så ikke ser og hører ham konstant, for det er sådan i CL, jamen der fungerer læreren altså mere som en konsulent, når strukturerne så først er i gang. Så elev A vil nok have svært ved, at læreren ikke hører og ser ham hele tiden. Men til gengæld det her med at føle sig uretfærdigt behandlet, kommer vi nok udenom, da CL ligesom får alle elever med på en og samme tid. Den gensidige afhængighed, der er i CL, det vil måske gøre, at dreng B han vil føle sig som en del af undervisningen, og han vil føle, at han gør en forskel. Det kan godt være, at drengene de stadig skal have lidt støtte fra pædagogerne, men CL kunne være en måde, hvorpå man kunne ændre undervisningen lidt, så alle elever altså bliver inddraget, også de 2 inklusionsbørn, vi nu engang har. Ifølge Dewey er et godt fællesskab et inkluderende fællesskab, og for at skabe et godt fællesskab er det vigtigt, at man som lærer har en god klasseledelse. Man skal skabe et miljø, der kan rumme de her forskelligheder. I casen der er umiddelbart ikke plads til, at A gerne vil have en masse opmærksomhed fra læreren, og B så hele tiden laver alt muligt andet, end det han har fået besked på. Og her skal læreren ifølge Dewey tage et kig på sig selv. Det kan nemlig lige så godt være læreren, der ikke har tilrettelagt sin undervisning godt nok. Det kan også være, at der er noget galt med klasseledelsen, som det kan være eleven, der simpelthen ikke kan finde ud af det. Læreren er altså nødt til at kigge indad, selvom det nogle gange godt kan være rigtig svært som lærer skal kigge indad. Der er en tendens til, at vi bare ser barnet som værende det her problem. Det er altså ikke nok altid, når vi så kigger indad, siger, at det må være vores undervisning, der er noget galt med. Det kan lige så godt være miljøet, og det mener de jo også. Hvad er det for en miljø, læreren har skabt? I casen der kan det tyde på, at miljøet måske mangler nogle fælles regler og normer, ved at A ofte forstyrrer, og at B er passiv. Og hvor meget ser læreren egentlig igennem fingrene med? Og har eleverne haft nogen indflydelse på den her miljø, der ønskes i klassen? Og det vil vi altså mene, det kan have rigtig stor betydning for elev A og B's adfærd. Hvad det er for et miljø, der er skabt. For at få elev A blandt andet til at deltage mere i undervisningen, så kan man som lærer måske også lave nogle små aftaler. Så elev A er forberedt på, hvad der skal ske i undervisningen, når han kommer ind i klassen, så der heller ikke er nogen misforståelser. Og hvis man laver nogle fælles regler, så vil man også undgå det her med, at man hele tiden skal sige nej til elev A, og han så bliver rigtig ked af det. Elev B, jamen, han fungerer ikke særlig godt socialt i klassen, og det er rigtig vigtigt, at eleverne både fungerer selvfølgelig godt fagligt, men bestemt også socialt. Og B, han er altså ikke særlig velset i klassen, men der kan det være, at hvis man ændrer den her undervisningsform, blandt andet med CL, at det så kan være, at han får en følelse af, at han også er vigtig, og han også kan bidrage med noget andet end bare at rende rundt og være passiv. Det kan også være, at man laver en regel med, men at B måske skal være lidt mere engageret i timerne. Det kan være, at man siger til ham, at han skal sige én ting i løbet af undervisningen, eller han skal deltage i én ting, eller hvad det nu end kan være. Det kan også være, at man laver nogle legeaftaler, så man også kigger lidt på frikvartererne. Man kan sige generelt, så minder den her måde egentlig lidt om Thomas Nordahls LP-model. Det er blandt andet her, hvor der er nogle forskellige faser, men at vi kigger rigtig meget på konteksten. At vi både ser det i kontekstperspektiv, men også i aktør- og individperspektiv. Så vi både sætter os ind i, hvordan har eleven det egentlig? Kig med elevens øjne. Hvad er det for nogle ting, der kan gøre, at eleverne har den her adfærd? Det kan også være, nu har vi et barn her, der har en diagnose, så har det nok også noget med det at gøre. Vi kan konkludere, at der er rigtig mange forskellige måder at forstå inklusion på, men faktum er, at der er flere og flere elever, der skal inkluderes i den almindelige folkeskole. Det er altså både vigtigt, at vi kigger på klasseledelse
og meget mere. Vi kan perspektivere til sidst her til relationsarbejde. Hvilken betydning har relationerne blandt andet til A og B for vores problemstilling?